man! Du klipper. Godt. Nå, i dag har vi Søren Brintel i studiet. Jeg hedder Søren Brintel. Søren Brintel, så. Undskyld. Så det var lige ved at gik. Ja, igen. Det er ikke det her, mand. Ja. Hvordan går det ellers i din hverdagsfritid? Det går fandme skide godt, mand. Jeg var bare ude og fest med min homies den gang, mand. Hvad laver du ellers? Ellers? Nå. Jeg ser som jeg spiller lidt derhjemme og sådan lidt. Okay, hvad, har du nogen kæreste for tiden eller noget? Jo, for fanden, Birgitte. Nå. Hun er for døgnen. Nå, hende, hun er sgu da herre lækker. Nå, skal du sige, hvad kan det? Det er hun sgu da. Luk. Okay. Næste spørgsmål. Ja. Kan du godt lide at være i seng med kvinder? Nej. Fuck, man. Er det hvad jeg tror der? Er det min æske til min serie? Ja. Har I købt min serie? Ja. Fuck, hvor fedt. Nå, det var fandme... Det var fedt nok, det der. Ja. Nå, kan du godt lide at høre stort og højt musik i din hverdag? Nej, det er bare sådan noget stille noget. Nå, hvad for noget hører du? Fuck. Delight eller Nick og Jazz og sådan noget? Du nævner ikke Nick og Jay foran mig. Hvorfor ikke? Nick og Jay, de skal smadre. Kender du ordet smadre? Ja. Nå. Ja. Skal vi ikke høre din musikvideo? Nej, den er ikke færdig. Nu, næste spørgsmål. Du skal interviewe mig, ikke spørge, om du vil se min musikvideo. Interview. Okay. Ja, for fuck, man. Jesus. Hvad snakker om? I må godt se min musikvideo. Jeg kan lige gøre mig klar. Okay. Er I klar? Okay. 3, 2, 1. Torsdag aften og vi skulle i byen. Det varmede op hos mig, og der stod Breezes på menuen. Kørte Radio Voice og prøvede fløjt. Og jeg havde købt en sexerskjorte nede i Jack Jones. Slog det mig, at den var for frem, og derfor sagde jeg, og der gør noget som et tunge mand. Bare svar mig ærligt, giv mig klar besked. Jeg en kjole, som jeg troede var klar. Da jeg spurgte, om hun ville med mig, ja, begyndte hun at grine. Og sagde, hvad tror du selv, dit store, fede, flæskesvin? Godt, jeg gider ikke mere! Ja, det var en god sang. Det var det. Okay, ja. Okay, lad være med at nævne det playback, så. Ja. Der er ingen, der ved, det er playback. Det var så det. Ja. Du er...